Har du nogensinde fortrudt, at du ikke fik taget backup i tide? Det har jeg, også når det gælder N1N workflows. Derfor så har jeg lavet det her lille workflow, der automatisk kører en backup hver 4 time. Og det sker ved hjælp af den her trigger herovre. Når den kører, som jo så kører automatisk, jamen så henter den så de aktuelle workflows i min N1N-installation. Der bliver sat nogle parametre her, og bagefter så går den så ned og kigger i de workflows, der allerede er gemt i mit system. Den tager sådan et Google Sheet og henter data ud derfra. Så tager den alle workflows derfra med timestamps osv., sammenligner med dem, der ligger nu. Og så laver den en filtrering, sådan at det kun er der, hvor der er sket ændringer, eller hvor der er nye workflows, der bliver sendt videre den her vej. Når det er sket, så bliver de opdaterede workflows og nye workflows, de bliver gemt i Google Drive. Der bliver genereret nogle links til de her filer, for det skal vi bruge senere. Det bliver sendt ned i den her gruppe, hvor man så sammenkører nogle data og gør dem klar til så at blive gemt i det her opdaterede Google Sheet. Det vil sige, at jeg har et Google Sheet, hvor jeg kan se de forskellige workflows-versioner og links til den færdige JSON-fil med det enkelte workflow. Skulle der ikke være nogen workflows, så sker der ikke yderligere, men er der nye workflows eller opdateringer til disse, så får jeg simpelthen sendt en telegrambesked her med status på, hvad der er opdateret. Det er en meget god tryghed lige at få, at man lige får den information. Og vi kan lige prøve at se, hvordan det foregår. Nu smider jeg bare lige en code note ind her, og det er egentlig bare lige for, at der sker nogle ændringer. Så den har jeg lagt her, så trykker jeg Save, og så er jeg klar til at køre mit workflow. Det kan jeg nemlig også trigger manuelt herover. Og herover der har jeg lige vinduet åbnet med Telegram. Så nu prøver vi lige at køre workflow en gang. Og det tager lige lidt tid at hente alle de her rækker ud fra mit Google Sheet, men da det er noget, der kører hver 4 time og ganske kortvarigt, jamen så gør det ikke så meget, hvor lang tid det tager. Og man kan også godt sige, at de her 3 code notes, jeg har herovre, jamen de kunne måske godt samles i en, men jeg kan godt lide at splitte det lidt op, sådan at jeg har et bedre overblik over, hvad der rent faktisk sker. Fordi de her 3 noder, de bliver jo kørt i løbet af et sekund eller noget, så ingen problem i det. Og nu kan man så se, nu gemmer den så ned i mit Google Sheet, og jeg får en besked ud her på min Telegram, hvor den siger, at der er gemt et workflow, og det er så det her N1N workflow backup. Vi kan også lige prøve at gå over og kigge, hvordan det ser ud i Google Sheet og i Google Drive. Herover der kan man så se mit Google Drive, og der det seneste workflow, jamen det ligger så hernede som en JSON-fil, og det vil sige så, skulle der ske noget, jamen så kan jeg altid lige hente backupen ind, og man kan også se, hvis man lige går lidt baglæns, så ligger der også en heroppe, så jeg har hele tiden versionsstyring på. Nu kan det godt være lidt bøvlet og setupbladre rundt efter det herovre i mit Google Drive, så derfor så har jeg gemt informationerne i et Google Sheet. Her der ser du mit Google Sheet, og den nederste backup, jamen det er den backup, vi lige har lavet, så hvis man nu lige klikker hernede på overskriften en gang, jamen så åbner den backuppen her, og så er det egentlig bare at downloade, og så få den uploadet til N1N igen. Så det var lige en ganske kort gennemgang, ikke så meget teknik, men egentlig bare mere princippet om, at det altid er godt at have en backup af ens arbejde, sådan at man med ro i sindet kan sætte og arbejde, og så være tryg i, at man har en backup, hvis der skulle være et eller andet, der går galt undervejs. Og på den her måde, der har man også noget versionsstyring. Så det var alt for denne gang. Jeg håber, du fik lidt ud af at kigge med, og til vi ses næste gang, kan du have det spændt. Hej!